blodtype AB positiv. Men de kan hedde ham herind. Det virker bare ikke logisk. Altså, det er jo fra en anden mand. Selvfølgelig. Selv tak. Det er John. Hej John. Hvad vil du? Kraven ved intet alene i luften, mens rotten altid er informeret i andre rotters selskab. Hvad snakker du om? Bare sammen dit hold og kom tilbage til stationen. Vi har en dame, så har noget, hun meget gerne vil fortælle jer. Vi er på vej. Ramon, Sheila med mig. Kalmar. Hvem der? Nå, hvor er det synd for dig, de små bodyguards efterladt dig. Jeg er så færdig. Du ved vist lidt for meget. Vi må hellere, hvad kalder man det, ordne dig. Hvad er det? En edderkop. Efter hende! Efter hende!
争まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプアランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be $100 days have made me older since the last time that I saw your pretty face. 1,000 lives have made me colder, and I don't think I can look at this the same. But all the miles that separate, they disappear now when I'm dreaming of your face. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you. Hvad er der så vigtigt? Man skal åbne sine øjne for at kunne se. Hvad fanden har det med sagen at gøre? Lige nu har vi et forsvarsløs efterforsker i et hus, hvor der er lige blevet begået mord. Lad os nu få det her overstået. Okay. Kvinden her siger, at hun engang har været del af den bande, som vi i øjeblikket har problemer med. Pigebande, no problemo, I like it rough. Det siger du ikke. Og du vil have, vi skal afhøre hende, eller hvad? Elvis død. Okay, right. Sheila, Ramon med mig. Chefen, hvorfor snakker du så underligt? Hvorfor flyver spurven i flok? Jeg er ikke i humør til en afhøring. Sheila, Ramon, kan I klare den? No problemo, jeg har styr på de afhøringer. Ja. Goddag. Sheila. Det er min makker Ramon. Goddag, jeg hedder Shannon. Okay, det har vi forstået. Men vil du ikke fortælle os præcis, hvad det er, pigebanden er ude efter? Jo, serie. De fleste af os bliver rekrutteret direkte fra gaden, når vi er helt små. Og så er der en, vi kalder gudmor, der tager sig af os. Opdrager os, giver os mad. Men det er faktisk de færreste, der ved, at gudmor er en mand. En mand? En mand? Det er kraftedeme ulækkert, mand. Han opdrager os. Han opdrager os til at have mænd. Der går et rygte om, at da han var lille, blev slået og mishandlet af sin far. Og hans mor havde så meget håbet på at få en pige, så hun behandlede ham som en. Hun gav ham pigetøj, og han fik pigelegetøj osv. Det fik hans hjerne til at slå klik, så nu tror han faktisk, at han er en kvinde. Da han gik i skole, der blev han mobbet af de andre mænd. De slog ham, og de tog hans ting. Det, sammen med mishandlingen fra hans far, har skabt et dybt had hos mænd. Hvad gør han så med mændene? Men han kalder det, at han får dem til at føle, som han gør. Men han dræber dem. Chokerende! Det må vi sætte en stopper for. Har du nogle adresser, numre eller noget? Hvis jeg siger det, garanterer I så min sikkerhed? Okay. Vibemosen 34. Det er der, mordet er blevet begået. Der kommer nogen, der tager sig af dig om lidt. Lige en sidste ting. Hvad skal du på onsdag, baby?